og soldater lige siden han var dreng. Og nu patruljerer han i gold og kuperet terræn i dronningens zone og i helvedes provins, hvor der er vejside bomber under jordisk huler, som fjender der i blandt civilbefolkningen sig og skjuler. Så kaldte hellige kriger, der ingen midler skyder. Kujoner eller martyr, i virkeligheden er der også helte, der dør. Vi er vores faldne og rejser os op og gør honnør. Charlie Brown, vi angriber igen i morgen. Beskydning af AK-47's patroner. Han tænker ikke, han handler i ekstreme situationer. At adrenalinen pumper rundt i hans blod. Og han føler intet had eller ingen sympati. Han er professionel, men ingen man kan sige sig fri. Har blod på sine hænder, ser politisk håndvaskeri. Mens han bliver dannet bro i krig. Så helte der dør. Vi er vores faldne og rejser os op og gør honnør. Charlie Brown, vi angriber igen i morgen. Når mørket det rammer og han sine tanker fortier, et tomt blik fra fældseng til loftet stiger. Han mindes, han byggede et trækgevær i sløjt, og set i det perspektiv. Fjerne sin uskyldighed, når man tager en anden mands liv. Og han har billedet på sin net, en han altid vil bære. Han har set ting, som ingen bør se i krigen mod terror. Han har mistet kammerater, ligger nu og tænker på dem. Og de pårørende til alle de, der aldrig kom.